Hej, mit navn er Patrick, og jeg er HR-ansvarlig her hos Smidtmand i Odense. Vi søger lige nu efter en ny værkfører, da vores nuværende værkfører han har valgt at søge nye udfordringer. Så er du mekaniker, tekniker, indskriver, garantiansvarlig og søger nye udfordringer, og kunne godt tænke dig at blive værkfører på et BMW og minispecialiseret værksted, jamen så er jeg sikker på, at stillingen her hos os den er noget for dig. Henrik, vil du fortælle lidt om, hvad du er i gang med her? Ja, den har fået en sort diffuser, OLED baglygter, skændende sidskørt extensions og en underlig foran. Så han er i gang med at lave nogle opgraderinger, så bilen her den bliver monsterfed. Så kunne du godt tænke dig at komme til at styre et værksted, der laver nogle rigtig fede opgaver, jamen så er Smidtmand helt sikkert sted for dig. God dag.